Lasse Mølhed og Mathias Beier-Smith, I er danske mestre 2019. Hvilke følelser løber I igennem kroppen lige nu? Jamen altså, det er jo lidt ubeskriveligt. Jeg har faktisk aldrig, det er jo en drengedrøm, der går opfyldelse. Jeg har ikke rigtig nogensinde troet, at det skulle ske. Man kan sige, at vi greb chancen i og med, at Kim han med lavbud. Og den greb vi ved at komme i finalen, og så spillede vi frit derinde, og de var lidt shaky, så det var perfekt. Og det er første gang for jer begge to, at I vinder en DM-titel. Hvad betyder sådan en titel for jer? Den betyder rigtig meget for os. Den betyder ekstra meget for mig, når det foregår her i Aarhus, i det setup med alle de frivillige, der er fra Højvab og Viby, og alle de kræfter, der bliver lagt i det. Så den betyder rigtig meget. Den er rigtig højt. Og Lasse Mølhed, du afgør simpelthen finalen med en saves. Hvad tænker du lige i det øjeblik, hvor du ser bolden ramme gulvet der? Altså, den sav var rigtig, rigtig høj, og jeg tror ikke rigtig, han havde forventet det, Frederik, og så skød han på bibolden, så det var faktisk helt perfekt. Lige efter, så står du og kigger op på storskærmen. Skulle du lige fat, hvad der var sket, eller hvad var det, du tænkte der? Ja, det tror jeg egentlig. Jeg var rimelig udstød på det tidspunkt, og vidste ikke rigtig helt, hvad der skete, så det er som om det ikke helt er gået op for mig nu. Mathias Beier-Smith, du har jo lige en finale i mixdouble, du skal igennem. Tror du, der bliver overskud til at fejre bagefter? Er der kraft til det? Ja, det håber jeg. Jeg håber, jeg kan fejre det med to titler. Så nu skal jeg ud og forberede mig, så jeg er klar til mixen lige om lidt. Ja. Helt sikkert. Held og lykke med det. Tak.